Hej, jeg er Johanne Schmidt Nielsen og kommer fra Enhedslisten. I dag vil jeg gerne snakke om kongehuset i Danmark. Er det rimeligt, at dronning Margrethe får 79 millioner kroner i år? Det er 6,7 millioner kroner mere end sidste år. Hendes elskede familie får sammen 2 millioner kroner mere end sidste år, som bliver 26,8 millioner kroner i alt. Dermed er de kongelige på finanslov med i alt 105,8 millioner kroner i år. De ekstra penge, kongehuset åbenbart har brug for, kunne have været gået til fattige danskere, ældre borgere, folkeskolerne og meget andet. Er det rimeligt, at dronning Margrethe må sætte sig ind i en bil og køre over 200 km i timen, når vi danskere skal betale for bøden? Og at vi skal knokle flere år på arbejdsmarkedet for, at kongehuset kan få mad på bordet? Er det rimeligt, at politiet lader kronprins Frederik køre over en stormning på Storebæltsbro, når vi andre måtte holde i kø i timevis? Er det rimeligt, at kronprins Joachims ekskone, grevinde Alexandra, stadig får millioner fra staten, bare fordi hun har været gift med ham og er mor til Joachims sønner? Er det så vigtigt at have et kongehus til at repræsentere Danmark? Og vil vi danskere betale for, at de kan leve i sus og dus? Sagen er den: enten halverer vi kongehusets millioner, eller så afskaffer